Den ret, vi skal lave med jomfruerne i dag, det er, at vi skal lave en fantastisk hummerbisk, sådan en klassisk fransk suppe på de her fantastiske jomfrummerskaller. Den vil vi så tilføje nogle stegte jomfrummerhaler, for at få noget stegsmag frem på den. Det giver lidt mere dybde i retten. Så altså frisk sauer. Vi har fået de her helt fantastiske jomfrummer ind ad døren. Det er jo sådan en råvare, som vi har sindssygt mange af, særligt op ved Læsø. Du kan prøve at se, hvor sådan en klipper som den her, det er jo sindssygt lækkert. Der er jo både halen her, som vi piller ud, og man kan bruge til alle mulige forskellige ting. Vi skal have delt dem her, så skal vi bruge alle skallerne til at koge bisk på, og vi bruger halerne som stegte til at komme i bisken bagefter. Sådan en fuldstændig oplagt servering på jomfrummer. Når man skal dele sådan en hummer her, så har man hovedet, og man har kroppen, eller halen. Så tager man og klemmer på både krop og hale. Så får man den delt. Så kommer det her pæne halekød ud. Og hovedet har man så til den ene side. I det her tilfælde, der har hummeren koral, altså det vil sige det, vi kalder for rogn i mange andre sammenhæng. Det er altså ikke noget, man skal være bange for. Det ser sådan lidt blåt og farligt ud. Men hummerkoral, det bliver samme orange farve, som når skallen den skifter, når man tilbereder den, som vi kender det fra hummer. Så det er altså ikke noget, man behøver at stå og fedte sig ind i, eller være bange for, at den ser blå ud og alt sådan nogle ting. Det er helt naturligt, det smager faktisk sindssygt godt. Når man har sin hale, så tager man og klemmer, så maven her, den flækker. Man kan godt stikke sig lidt på de her flapper ude. Hvis man sørger for at vende tommelfingeren ud af, så man ikke prøver på at brække ned over de her spidser, så har man lidt større sandsynlighed for at undgå at få et prikket i fingeren. Det man så gør, det er at man får åbnet op her. Når man ser, den åbner sig lidt i maven, det gør altså ingenting. Så tager de her og brækker og lirker, og så får vi fjernet det øverste skjold. Men så har vi de her par stykker af de øverste led væk. Vi kan se den her sådan rosa skær, der er her. Vi trykker hårdt ind, så tager vi og klemmer og lirker, og når jeg så trækker, så kommer tarmen ud. Og så har vi altså vores jomfrummer, den kan vi sagtens lige skære lidt til og sørge for at soinere lidt. Formålet med at salte de her jomfrummer, det er jo også, at man trækker væske ud, og derfor så får en mere sådan spændstig jomfrummerhale. Det gør altså, når vi steger på den, så bliver den bare væsentligt mere fast i sit kød, og den bliver meget mere gennemsaltet i sin smag. Vi skal til at ordne grøntsagerne til den her bisk. Det fede ved supper og saucer, det er, generelt så behøver man faktisk ikke tænke så meget over, hvordan man skærer sine grøntsager. Det jeg har her, det er, at jeg har noget selleri, en lille fennikel, noget gulerod, hvidløg, porre, nogle forskellige urter. Vi har noget hvidvin og noget brandy, noget cognac kan man også bruge. Jeg tog brandy, det var billigst. Og så noget tomatpuré. Hele herligheden. Vi skal op, og vi skal have stegt på de her jomfrummerskaller. Vi skal have den med flamberet. Så hælder vi alle grøntsagerne på, hvidvin på, vand på, og så skal det stå i 40 minutter. Sigter vi det fra, reducerer. Og så har vi den her helt fantastiske jomfrummerform. Jomfrummerbisk. Lav det dagen før. Lad den stå i køleskabet lige og trække en masse smag ud. Få den her sådan helt afrundede smag, den får af at trække lidt. Vi tager jomfrummerskallerne og sådan den her helt varme, neutrale olie. Kommer i. Der er lige kort på den. Og så flamberer vi simpelthen de her fantastiske jomfrummerskaller. Det gør vi selvfølgelig for at få noget smag i den her brandy og få kogt alkohol ned, men det gør vi også for at få ristet skallerne rigtig grundigt. Så kører vi noget tomatpuré her, så vi lige kan få den ristet med også. Sådan en god 2 spiseskefulde, det er meget lækkert med sådan en tomatsmag nede i en jomfrummerbisk. Så får vi lige ristet det godt og rundt i lag. Og det handler jo egentlig bare om, at man vil have så meget smag ud af dem her som overhovedet muligt. Så det er jo noget med at stå og lige mase og klemme lidt. Få stik tingene godt af. Få ristet tomatpuréen. Få ret godt rundt i det. Og så er de næste trin simpelthen det nemmeste i verden. Man kan ikke gøre så meget forkert ved det her. Altså det er jo ikke... Jeg ved godt, der er mange regler i madlavning og alt sådan noget, men i virkeligheden så handler det om at bruge nogle gode råvarer og bruge dem på den bedst mulige måde. Man hælder cirka en 2/3 flaske hvidvin på. Det er bare den billigste, man kan få. Den skal være tør, så ikke for meget riesling, ikke for meget sød vin. Vi tilføjer vand. Skruer lidt ned. Vi skal have vand på cirka til alting er dækket. Så når det står sådan en lille halv centimeter hen over det hele, så får vi lige lukket lidt væske ned i bunden. Så alle ingredienserne er dækket. Så kan man enten putte lidt film henover eller et eller andet, hvis man nu har brug for lige at dække det til. Jeg synes egentlig, det smukke ved det er bare at lade det stå og møffe lidt i hele stuen. Og så en gang imellem, så skal man lige over skumme den, men det kommer vi tilbage til senere. Måden vi laver grøn olie i dag, det er 2 bundter dild.
tilsvarende samme mængde babyspinat. Så har vi cirka 2 dl neutral olie. 1, 2. Op i en blender. Og så kører vi det indtil olien den er blevet grøn. Så sigter vi det. Og så har man den her helt fantastiske mørkegrønne olie. Når man skal filtrere sin grønne olie, som nu har kørt sådan en god 5-6 minutter, dufter dejligt af dild. Blevet helt varm, så den damper nemlig. Den skal helst op omkring de der 50-60 grader. Så hælder vi den i et kaffefilter. Så kunne man selvfølgelig vælge at have den stående i noget, lige så stille dryppe igennem. Jeg vælger at trykke den lidt. Og så kan vi se, hvordan den her sådan meget mørkegrøn olie kommer ud. Vi skal til at skumme vores hummerfong. Det man gør, det er, at man tager en hulsi, eller hvad nu man har med at gøre. Man kan også bare bruge en ske. Det er bare nemt, fordi så dykker man den ned, løfter op, og så sidder skummet her på. Noget af det, man prøver på med at skumme, det er at sørge for at få en klar fong bagefter. Det betyder egentlig ikke så meget for smagen, at man har det her skum på toppen, men det er vigtigt i forhold til at få et klart og lækkert udtryk bagefter. Så det skal man gøre en gang imellem, når man lige koger den her sådan 3 gange. Hver kvarter lige hen, skumme den, og så får man et rigtig fint resultat til sidst. Nu er vores hummerfong her kogt i 40 minutter. Vi har lige ladet den stå og trække en lille smule længere, det kan den sagtens holde til. Så tager vi og sigter alt indholdet over i en skål eller en gryde. Det er det, man vil betegne som en hummerfong, inden det bliver til en bisk, eftersom vi ikke har tilføjet fløde endnu. Så tager vi god fløde, tilføjer sådan noget, der ligner en kvart liter, lidt mere måske, til den her mængde. Nu her, der skal den reducere til, der er cirka halvdelen af mængden tilbage. Når den er sådan super intens og cremet, så til sidst så skal vi lige stavblende en smule smør der i, så den tykner endnu mere og får lidt mere fedme. Det må godt for mig være sådan en suppe, som man ikke får store skefulde af, men som man har en lille intens portion af sammen med sine haler, som gør det rigtig, rigtig godt i en menu. Det er stadigvæk, altså kaloriemæssigt, proteinmæssigt, en ret tung ret. Vi skal til at stege vores jomfruhummer til jomfruhummerbisken. Jeg tager her en af vores jomfruhummer. Så fordi de vil jo rigtig gerne krølle sig op, fordi fibrene vender den vej. Vi kender det fra rejer. Men vi vil rigtig gerne have, at de holder formen. Så derfor sætter jeg en pind ind igennem. Sørg for at brede den lidt ud. Det gør altså, at når vi skal til at stege på den her, så holder den sin form. Og vi kan få sådan en pæn, lige jomfruhummer i vores suppe. Herover der har jeg en sindssygt varm pande, som jeg lige har givet et lille lag olie. Hvis man putter for meget olie på, så vil de her jomfruhummer sådan fritere mere, og de trækker en masse væske ud. Vi vil gerne have dem til at være fuldstændig knivskarpe og sprøde i overfladen. Vi tager og lægger jomfruhummeren ned på ryggen. Vi giver dem et lille tryk. Det er ikke mange minutter, det skal tage. Vi vil jo rigtig gerne have en god stegeskår på jomfruhummeren, uden at den bliver overtilberedt. Så derfor så sørger vi selvfølgelig for masser af varme, kort tid. Så holder man øje med, hvordan det kravler op af kødet her på siden. Og ser, jamen når vi har noget, stadigvæk har noget rå jomfruhummer på mausen her, og den har fået en god stegeskår, så er vi good to go. Vi er klar til at anrette vores hummerbisk. Vi har taget en dyb tallerken. Vi har vores stegte hummer. Vores hummerbisk her, den har fået cirka en halv pakke smør til den her mængde, som vi har stavblendet ned i. Det kan man selvfølgelig også piske med et piskeris, men det er for at få noget skum, få noget struktur og også noget krop på selve saucen. Så jeg ville starte med, hvis jeg skulle servere den her for nogen, vil jeg lægge min jomfruhummer. Så kan man med fordel til at hælde sin grønolie på. Lige fordele den. Tilføje noget dild. Eftersom det er dildolie, vi har ved siden af, så giver det rigtig god mening. Dild og jomfruhummer, de er også bare rigtig gode venner. Jeg vil tage at servere jomfruhummerretten sådan her. Og så inde ved bordet vil jeg komme ind. Sørge for at få lidt af skummen med. Så har vi jo de her helt sådan halvrå jomfruhummerhaler. Når man lige får rørt rundt, så masser af den her grønne olie med. Og så smager det jo bare af masser af dybde og masser af jomfruhummersmag. De her stegte noter. Det er så lækkert. Velkommen.